Pæn goddag, velkommen til. Mit navn det er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Min kanal. Som der står i beskrivelsen, eller i den der hovedmenu, den der linje, den der ting der, der ligesom fortæller, hvad den her video går ud på. Ta-da! Det er det, den her video den faktisk går ud på. Mystisk nok? Nej, faktisk ikke. Det skulle gerne være sådan, at du kan stole på os, når vi ikke laver clickbait og alt det pjat der. Men lad os nu komme til sagen, for hvad er det helt præcis, det drejer sig om? Det drejer sig om tasker. Det drejer sig om tasker og beskyttelse af vores kameraudstyr, vores bagage. Og ikke bare, det er kameratasker, vi skal snakke om i dag. Det er ikke bare hvilket som helst. Det er ikke skoletasker, det er ikke penalhus eller noget. Det er tasker, og det er kameratasker. Der er sådan en her, hvis du har et enkelt kamera, for eksempel. Lad os starte ud foran, så du også kan se, hvad jeg snakker om her. Så tager man den her, så åbner man den op, sådan der. Der er et par lommer i den her. Der er en her om bagpå, hvor man lige kan stoppe et eller andet smart ned i. Så har vi selve hovedlommen, hvor man putter sit kamera ned i. Så har vi den der, hvor man også lige kan putte noget ned i. Har vi et par sidelommer her. Og det er en standard lille taske til et kamera. Der er ikke flere linser eller noget som helst her i. Så kan man så vurdere, om det er noget for sig. Om det er noget, man har behov for, eller man skal have en, der er lidt større. Og skal man have en, der er lidt større? Ja. Yeah. Så kunne man eventuelt kigge på sådan en her. Aner ikke, hvad den hedder, og det er ikke fordi, jeg har noget som helst sponsoreret eller reklameret for noget som helst overhovedet her. Problemet er bare det, at da jeg selv begyndte at undersøge det med tasker, der fulgte der den her med, en af mine kameraer, fordi jeg købte jo et par af de der 600D, og så fulgte der sådan en her med. Den her taske, du kigger på her, er faktisk en af mine farmor og farfars ældre videokameratasker, men den kan jo stadig godt bruges til en taske, og det gør den her sådan set også. Så alt efter, hvad man har behov, så kan man jo godt bruge det. Man kan jo bruge, hvad man har. Bare man sørger for, at tingene de ikke går hen og støder sammen, eller klinker klunk, og det er jo ikke bajser. Væk med den bedte her. Væk med de her to her. Så lad os kigge på nogle af dem, som jeg faktisk ved noget om, og dem, jeg faktisk har brugt igennem tiden. For den her har jeg selv investeret i, og den er jeg utrolig glad for, den investering, jeg har gjort mig her. Det må jeg altid tilstå. Så den kigger vi i, og den her rummer så også alt mit udstyr. Så det vil sige, at den skal vi også kigge på i forhold til en kamerataske 2019. Hvad der er i den. Det vil vi også lige gøre i den her video her, så det bliver også spændende. Nej, hvor bliver det spændende? For søveren. Godt. Herover i, der har man muligheden for at lukke den på den her måde. Jeg vil antage, at du kan måske godt have en tripod til at lægge her i. Bum, her. Derinde igennem, og så herud. Der, ikke? Det kunne du godt, for eksempel, hvis du var opfindsom. Og så har der en lomme her til nogle småtterier, for eksempel blyant. Du-du! Eller nogle punge, eller pas, eller et eller andet, du stadigvæk skal have nem adgang til, men folk skal ikke bare lige kunne stikke af med det uden videre, på grund af dem der. Så det er smart, det er smart. Og så er der selve rummet, der faktisk er interessant for os. Og det er nemlig det her. Hvor der lige er plads til et kamera. Der er plads til et kamera her, og der er plads til en linse der, og måske en linse eller noget andet herovre i. Og så er der plads til noget ekstra udstyr herovre i. Så altså, det er sådan, hvad man minimum skal kunne rejse med, tænker jeg. Du har kamera plus linse, så har du en ekstra linse her. Jeg mener faktisk, at jeg har haft min 200 linse til at ligge herover i. Og så har jeg haft batterier og ekstra udstyr herover i. Tror du, sådan jeg rejste dengang. Så har du også mulighed for hukommelseskort herover i. Der er lige plads til sådan nogle to små søgenuttede lommer der. Så det er også sådan lige let tilgængeligt, når den nu skal op, bum, ud med kameraet på, jamen så har jeg fyldt det op, jamen så er der lidt, det lidt. Så er problemet så det, hvis du skal fat i batteri, det er så ikke så tilgængeligt, så der skal du herover eller et eller andet, alt efter hvad du nu har valgt at gøre ved det. Har du et lille rum heroppe foran, hvor du kan lægge, hvad du har lyst til. Det er bare ikke så godt med linser og den slags, fordi nu kommer vi op i en afdeling, der ligesom ikke er designet til linser længere. Men jeg tænker måske sådan lidt mere til pas, kort, jeg ved ikke, hvad du skal bruge dit kamera task til. Nu rejser vi ikke så meget indenlands her i Danmark. Så det er nok ikke lige pas og kørekort og ditten og datten. Men du kan da for eksempel have din pung og dine nøgler og din gense ting og sager her i mobiltelefonen osv. Og så lukke den til, ikke? Så har du mulighed for at have lidt tøj, hvis det er en varm sommerdag eller noget andet. Jeg har faktisk brugt den her til dyr sommerland. Og der er jo så nogle forskellige muligheder her. Der har jeg så valgt at så have en saks i. Hvorfor har jeg det? Jo, det er fordi, jeg på et tidspunkt skal ud og tage nogle billeder, hvor der er behov for at kan klippe i noget tråd, som jeg har til at lægge herovre. Sådan noget snor der. Mursnor. Yes, lige præcis. Det var det hele. Det havde jeg helt glemt. Det her mursnor. Skal vi have gang i sådan noget her blinke-blinke-lys? Noget her. Det er sådan der. Så skal det blive crazy. Og så kan man også lige lave noget med den her ting her.
Ja, der er også. Der er også. Ja, det bliver fedt. Det kan I godt se. Det bliver fedt. Og hvis I ikke kan se det, så kommer I til at kan se det på et eller andet billede på et eller andet tidspunkt. Og så har den her enorm gode lommelygte, og den er jeg godt nok glad for. Du. Den er fedt. Godt. Og så kan man så ellers have det i, man nu har lyst til at have her i. Der er masser af muligheder. Bare man selv organiserer det, som man nu selv ønsker det. Og det er så også en low-pro taske. Og jeg må sige, de ved altså godt, hvad de laver. Det gør de. Men nu har jeg kun haft den her taske, og så den anden taske derovre. Og så har jeg haft... Jeg brugte de små i starten, men det var delen ikke særlig længe. Så gik jeg over til at beslutte mig for, det her det er bare nemmere. Så kan du have alt med, inklusive din mikrofon og dit dippen og dappen og dubben og dippen og dappen. Så har vi kigget lidt på den her. Så synes jeg, saftsus med dig lige, vi skal tage en kigger på, hvad har Brian egentlig i sin kamerataske? 2019. Gider vi bruge tid på det? Jeg kan i hvert fald vise jer, hvordan den her den taske her, den fungerer. Fordi den er EMA-grunder bare lidt for lækker. Så det, jeg godt kan lide ved den her, det er, at du har nogle indgangsafdelinger her på den her taske her. Herover kan jeg faktisk ikke huske, hvad jeg har i, men det er så smart. Så hvis du har lagt dit kamera sådan her, og der var min 200 lens, så den skal være lidt tilgængelig. Og så ind med den igen. Kunne I se den? Nej, det så I ikke. Den var 200 linsen, ikke? Så lukker vi lige den igen. Se, det er meget smart, ikke? Så kan man så, og du kan så have din tripod til at sidde her. Der har du en lomme der, og du har nogle fine nogen her, du lige kan justere ud. Og så kan du stikke din tripod ned, så kan den hvile her. Du kan have en drikkedunk til at sidde herom. Så kan du lige sådan til. Sådan der, så ser den stramt fint der, den lille drikkedunk. Så har du nogle sidelommer her. Og deri, der har jeg noget fast, noget jeg gerne har til at lægge her temmelig meget. Logo genkendt. Yes. Good. Very good. Very good, Danielsson. Så har vi den. Så er der ikke mere den lomme. Det er rigtigt, ja. Var der en lomme til, man til på den anden side, hvor vi har... Der skulle jeg mene, vi kun har... Yes, det har vi nemlig. Og vi har masser af dem. Yes, lige præcis. Så lad os lige få dem pakket væk igen. Sådan der. Det var sådan set det, man der sådan lige var smart, tænker jeg. Så tager vi den her, så åbner vi op her. Hvad har vi så? Så har vi lidt rodebiks, men det er fordi, jeg er vant til at gå ind fra ovnen i stedet for. Så lad os gøre det. Fordi her, der har du et SD-kort mulighed for at lægge det der. Du har sådan en mulighed for åbenbart at lægge armbånd af en eller anden syret årsag. Og så ligger der en... Det er til at styre kameraet med, så du ikke går hen og påvirker det med rystelser eller andet. Så kan du simpelthen fjernstyre dit kamera. Det er jo smart et eller andet sted. Og det gør du så via sådan en fætter her. Det er også smart. Og så er der lige et par armbånd her, Brians hjemmelavet. Yes, godt. Herned igen med det skidt. Sådan der, der nemme der. Nu kommer hele årsagen til, at jeg faktisk valgte at købe den her taske her. Der er kun én årsag til det, og det er netop fordi, at jeg tænkte, den bitte der, jamen der er en sandsynlighed for, at du kan blive kidnappet, eller folk kan stikke af med dit udstyr. Her der er du nødt til at gå ind igennem ryggen, og så har du hele dit... Har du hele dit arsenal tilgængeligt her. Heroppe i toppen der har du plads til en bærbar her. Lige der. Sådan. Så har du tre lommer her. Det er jo tøjsigt smart. Der har jeg så en død kat, der ligger stadigvæk og pakket ind. Den havde jeg sådan set tænkt mig, at den skulle sættes på den gun mic, som ikke har en vindhætte på endnu. Så har vi en release plate og to batterier let tilgængelige her. Sådan der. Burptag. Og så har vi hernede mit rensekit. Det er nemlig rigtigt. Et rensekit, det har man brug for, når man gerne vil bruge sådan noget kamera og noget her. Og jeg har sådan en børste her. En meget, meget blø børste. Den er nemlig dejlig. Og i den anden ende, der har jeg så sådan en lidt hårdere ting, man sådan lige kan køre rundt med. Og det var så det. Ja, jeg kalder det rensekit, fordi jeg også har sådan en der. Og det her. Og så har der så USB-stik og USB og en bilfætter. Ja, yeah. Man kan spørge sig selv, er det vigtigt at have her i? Nej, egentlig ikke. Men så har jeg det i hvert fald. Og den hører også til Low Pro, så den kommer faktisk med tasken. Så få plads med den, og ryd den lige derinde i. Godt, det næste vi har her i, hvad er det? Jo, det er faktisk sådan en batteri. Nu henter jeg lige den lampe, der hører til. For der plejer også at være en lader og en taske til det formål. Fordi jeg har lavet så meget sammen med Swante for nylig, så har jeg valgt at pakke den ud af mit kit. Det her, det er lys. Og så power, yes. Og det så justerer bare lys, så den kan gå og blive kold, og den kan gå og blive varm, og den er bare mega smart. Og den er jeg faktisk rigtig glad for. Nå, men det var ikke det, vi skulle se på, Brian. Nej, det er fuldstændig rigtigt. Vi går simpelthen videre. Der er lys. Der er en arm, flex, en mini-flex arm her, til at hjælpe med at holde eventuelt i kamera nummer 2, eller til at holde lyset med.
eller til at holde den her med. Derudover den der flexarm, så har jeg også sådan en her en sugekop til Windu. Så det er meget praktisk, når det kommer til stykket. Så har vi min linse, og det er ikke Kessler. Min 270, min 50, batterier og memory card, ekstra kamera, et stykke værktøj, som altid er rart at have, hvis der skulle være behov for det. Du ved jo aldrig, hvad du bliver udsat for ude i marken, så er det godt at kan save lidt og kan bruge den der, hvad det sådan er for en, og en dåseåbner og en neglefil. Og, jamen, altså, du ved aldrig, hvad du bliver udsat for, så er det altid godt at være forberedt på lidt af hvert. Så derfor så putter vi simpelthen lige den her tilbage hernede i. Det bliver vi glade ved. Sådan. Swoopty. Så er der lige sådan en lille bøt her med batterier og plads til andet udstyr, der ikke må blive beskadiget af en art. Jeg har mit ND-filter. Jeg har min lader til mine batterier. Jeg har sådan en her, er altid god at have løs. Man ved aldrig, hvad man bliver udsat for. Og der er en holder mere til mit lys. Jeg har et par solbriller. Nu kører jeg jo meget, så det er altid godt at have et par ekstra solbriller. Okay, disco-show-lys. Så har jeg den her, som jeg faktisk har brugt. Ikke særlig meget. Men hvad er det? Ja, det er en drone. Og det er rigtigt. Det er en lille bitte drone, dog. Lille bitte drone. Den er ikke så stor, nej. Det er en lille bitte en. Og den har fået noget tæsk. Så det er sådan set det, der er mit kit. Og jeg har forsøgt at organisere mig 2-3 gange i den taske der, men det er bare ikke gået så godt. Så nu tænker jeg, det her det bliver sidste gang, så kan jeg ikke gøre det mere. Og nu er det faktisk egentlig rimelig okay dernede i, fordi jeg kender systemet, og jeg har vendt mig til det, og det kunne vist ikke rigtig blive anderledes. Jeg ved ikke, om det er derfor, at jeg bare har affundet mig med det. Det håber jeg ikke, det er derfor. Men lad os da håbe, at du vil bruge det her til noget. Det var et stykke taske, og en dels masse udstyr, og en Brian, der vil vise dig det her. Så det her, det var mig at vise dig mine tasker og mine ting og sager, eller mit kamerakit. Godt, det var hvad jeg havde i min taske 2019. Mit navn var Brian, og du har været på den danske brumbasse. Tak fordi du kiggede forbi. Hold den flyvende. Så jeg vil sådan set bare gå hen og så sige tusind tak fordi du kiggede forbi. Vi ses igen. Hold den flyvende. Jeg kan ikke nå. Kit, interiør. Nej. No. Er det bare det? Så det er, hvad der er i min taske, når jeg tager ud og tager nogle billeder og tager noget video og laver noget video og noget med noget på. Så er der en 50 mm. Whoop. Og den har sin plads lige herovre i siden der. Yes. Der har vi mine batterier til min, og den kaster der, som nu gør som en form for beskyttelse i tilfælde af hvad som helst. Hukommelseskort sammen med batterier. Jeg har fået sin plads i den her gamle punkt, som jeg faktisk købte sammen med det der kamera. Så det er lidt cool, at ting ikke bare ryger ud, men faktisk bliver brugt til noget andet, end hvad det egentlig var tænkt til. Så det er fedt. Man kan altid bruge en punkt til at holde styr på sine ting. Det er tossesmart. Oh yeah. Den har også en plads, det her nede i bunden. Der skulle den her have været med dernede, så vi tager den lige op igen. Fedt. Sådan der. Yeah. Eller, not so much. Not so meget, nej. Den har sin plads her i sammen med alle de der hukommelseskort der. Sådan. Altså, det lugter så dejligt af vanilje, det er tossegodt. Hvis man så kan lide duften af vanilje, så gør det jo slet heller ikke noget overhovedet. Og så dernede med den, og så lukker vi den der igen. Og den ryger afret samme sted hen som før. Dernede. Så har jeg den her lampe, jeg snakkede om tidligere. Den har en læning, der ligger der. Den har en batterifætter, det er laderen. Og så er der batteri. Og så er der den her folie her, den hører faktisk også til hernede i. Sådan her. Og så selve lampen, det har sin plads herovre. Nu skal jeg lige se, om jeg vender den rigtigt. Fordi jeg ønsker ikke at gå med den der ind i ryggen. Den kan godt blive lidt træls i løbet af en dag. Så hvis man ud går lange 20 dage. Og det ved jeg ikke, om det hedder ved verden på dansk og svensk. Vigtig viden, ligegyldig. Tak. Skal jeg prøve at se, om jeg kan huske, hvad der var? Vi tager lige den her linse her, fordi den har sin plads lige der, og den her linse, den har sin plads lige herover. Boop. Sådan der. Den har så også en plads hernede. Ah, men det er så smart med alle de pladser. Og den får lov til at stå lige der. Så den her kamera, den har også en plads. Og hvor
det smart. Ja, det synes jeg faktisk også. Det er helt fortrinligt så smart det er med alle de pladser. Og den tror jeg faktisk, vi lader stå sådan der sammen med mine solbriller, der ligger der. Sådan lidt tilgængeligt. Lidt lettere tilgængeligt. Den der og den der. Der var jo dernede. Den der, der havde sådan set en plads. Lige over siden af. Jeg tror faktisk, den der den har plads sammen med jer to dernede. Det har den ikke. Den der, den skal ned i bunden. Jamen, det er med at huske at pakke det rigtigt, så alle tingene kan være dernede. Fordi det er lidt træls at komme hjem, og så ikke, eller komme frem, og så ikke kan få det hele med hjem, hvor man kom. Hvor er du fra? Hvor er du fra? Jeg er fra havnen. Godt, så fik den lov til at være der. Så den her, den har jo sådan set også haft sin plads dernede, men den tror jeg efterhånden, den er forsvundet, fordi jeg har den der 50 mm linse med nu. Linse Kessler. Det er sjovt, hun skal poppe op i mit hoved. Det gider jeg overhovedet ikke, fordi det er bare ikke fedt. Mm-mm. Sådan der, og så sådan der. Så havde den faktisk en plads deroppe også et eller andet sted engang i sin unge dage. Og den der, og den der, den kan den ligge der? Kan det gå ind? Det tror jeg godt, det kan faktisk. Og her nede i bunden forresten, noget af det, der faktisk var noget af det sidste, allersidste i mit liv opdagede. Ah, okay, ikke allersidste, men tæt på. Fastmonteret regnslag. Er det lige smart, eller hvad? Jeg synes, det er så genialt, som noget overhovedet kan være. Så bliver det ikke væk. Du står ikke og mangler det. Åh, hvor lagde jeg det nu henne, eller sådan noget, og du forlægger det ikke. Men igen, skal det så tørre, så skal det altså tørre sammen med hele tasken. Men igen, det er sådan nok, når du først er kommet hjem, det tænker jeg. Men jeg synes faktisk, det er lidt smart. Det er lidt sejt. Der er nogen, der har tænkt sig om, når de laver sådan noget her. Det kan jeg godt. Det kan jeg godt lide. Det er at kæle for detaljerne. Und so weiter. Vis jer det her. Og det var min bagage. Ses næste gang, du kigger forbi. Og indtil da, hold den flyvende. Det tror jeg, sådan skal gøre det. Tak fordi du kiggede forbi, og indtil næste gang, du kommer forbi, så hold den flyvende.